Hej, Jeanette. Hvad er der sket i dag med dig? I dag har det været en rigtig fed dag på job. Faktisk har det været så fed en dag på job, så at jeg startede jobdagen i bilen og få Charlotte i telefonen. Charlotte ringede klokken 7:15 og var rigtig, rigtig, rigtig glad, for hun havde lige hentet avisen nede i DSB-kiosken. Hun var helt op at ringe. Hun råbte og skreg, det er jo ikke hver dag, hun gør det. Så det er jo i sig selv en god ting. Jamen, så har det været en rigtig, rigtig god dag, fordi der er kommet masser af glade mails. Folk har set os vidt omkring. Folk synes, det har været rigtig godt, det vi har lavet, og er rigtig glade for, at det går godt for os, og at vi har fået så god en omtale i avisen. Vi har fået en ny kunde i dag også, som har skrevet en mail klokken 7:25. Altså det synes jeg da også, det er sådan en af de der ting, som man tænker virkelig, virkelig sejt. Så alt i alt en super dag på sådan en god artikel, hvor at, altså det er kommet helt af sig selv, ikke? Så det har været meget dejligt. Nu står der en masse noget om at være gravid, så jeg skal lige hjem og have rodet ud med min svigerfamilie, at det ikke er mig, men at det er Charlotte, der er gravid og skal føde lige om lidt. Så jeg holder mig for godt. Men det vil jeg sige, det var en rigtig, rigtig god VK-dag.